Jeg flyver. Nå, der kommer dragen. Farvel, drag. Nu letter jeg lige. Jeg styrer ild på dig. Jeg bor, jeg steger nær. Jeg redder handballer. Jeg bliver vidt ihjel. Hjælp, jeg smadrer jer. Lav. Nu flyver jeg, bider dig. Lav. Nu kommer jeg og smadrer dig. Jeg styrer ild. Hjælp. Smooth. Guga. Jeg er det lille store. Jeg er det kæmpe store alien. Nå, jeg er en mini-drage. Hjælp. Jeg er en mini-alien. Hjælp. Jeg gør mig kæmpe. Smooth. Nej, Mik, hvorfor gør du også det? Ved godt, du kan ikke se mig. Jeg er for mini til dig. Godnat. Jeg flækker. Nej, det var så sluttede den, så det lå så.